Her, det er, at projektet hedder Ballonopusteren. Ja, og genoptræningsballonopusteren. Ja, det går jeg til en enkelhed ud på, at vi har en fysioterapeut, som gerne vil have nogle spil til genoptræning af folk, der har problemer med led og sådan noget, fordi det er ret træls at gå og lave de her samme øvelser igen og igen. Så prøver at lave et spil, som kunne gøre det lidt sjovere. Og vi har så lavet ballonopusteren, som er meget selvforklarende. Du skal simpelthen puste balloner op ved hjælp af at lave de her bøjninger, så de knæ bliver simpelthen lavet om til en pumpe, der puster balloner op. Og vi er faktisk blevet pænt godt tilfredse med resultatet. Ja, vi har en flex sensor, som trækker på information om den flexion, som spilleren har i knæet. Hvor sidder den henne? Undskyld. Den er cirka meget lille. Ja, og den kan så registrere, hvor meget jeg bøjer her. Vi har gået meget seriøst i værk, så til at starte med, så kan fysioterapeuten indtaste, hvor mange gentagelser, det vil sige, hvor mange pust, man skal have for at få ballonen pustet op til at få op i luften. Du bestemmer bare, hvor hurtigt du skal være. Det skal lige siges, at jeg har siddet og været testpilot hele weekenden, så hvis det går lidt langsomt, så er det fordi, jeg er meget... Og så skal vi lave 3 balloner. Det her, det virker ikke lige nu. Men det er meningen så, at man fysioterapeuten skulle kunne sige, hvor mange grader eller sådan noget, man skulle være strukket ud, før at man bliver godtaget for, at det er en udstrækning eller en sammentrækning, kan man sige. Så automatisk, det hvis vi har nogle meget entusiastiske... Nu kan man sådan lige registrere også, så man har sådan et rådgivende minimum, og så kan man så se, hvad patienten egentlig har som sit eget, føler sit eget udstrækning, så altså, han kan se det, men det har vi ikke lige at finde. Det her, det kan man kun se, så der ved han, og så den høje. Ja, okay. Så for at tage jer, det kan være en patient, som har under en flexion och en extension där. Och så nu konkurrerar han själv med sina bästa skott. Så. Vi kan säga att den blå linjen är vad han kan skåra varje gång. Og den røde er bare kun at han gør første gangen. Så vi kan sige, at nu har han skåret 100% i hele den game, så det kan være meget motiverende.